Og der er faktisk ret mange grunde. Ja, det er hyggeligt. Det er sejt. Du har sådan et ansvar. Ja, du spiller. Fordi jeg gerne ville prøve at have min egen urtehave. Så da jeg startede, der synes jeg, det var rigtig fedt. Og det er bare et virkelig godt fællesskab, vi har. Fordi jeg synes, det er hyggeligt og sjovt at være her. Jeg synes, det lyder sjovt, og der er mange forskellige ting i det. Fordi jeg synes, det er sjovt. Det er hyggeligt. 2 år, tror jeg. 1,5 år? 1,5 år? 3 år. 2 år. 3. Jeg tror næsten 2 år. At vi har sådan et godt fællesskab, og det er virkelig hyggeligt hver gang man kommer. Og man bliver taget virkelig godt imod hver gang man kommer. At vi laver alt muligt forskelligt, og at vi hygger os. Og lege, og så ting. Og at man har sin egen have. Alt. Og det var dengang, hvor vi lavede omslag, altså sådan salt, brød, smør. Ja, dengang vi var på hyttetur. Vi lavede mad, vi hyggede os rigtig meget. Vi var nede på stranden. Jeg kan ikke det. Da vi var i Skørstrup strand. Om aftenen, fredag aften, havde vi alle sammen noget med. Og så puttede vi tingene i en skål, så vi fik noget af alt hver. Da vi havde overnatning. Overnatningen er så godt. Og jeg vil faktisk ret mange ting. Det er virkelig hyggeligt. Vi laver altid noget, man keder sig aldrig. Vi har vores eget bed, det er virkelig fedt, fordi at, så har man også sådan selv nogle ting, hvor det er sådan, Du skulle prøve at gå til det i en måned eller 2, fordi at så vil du se, hvordan det var, og så tror jeg nok, du gerne vil gå til det. Bare prøv. At de skal prøve at komme og se, hvor sjovt det er. Kom og prøv det, og så det er virkelig sjovt, og vi har vores egen have, og det er bare sjovt. Kom og prøv.